Den anden vej. Jamen, der er mor jo. Ja, de var oppe i puderne og æde den. Kom! Men det er på en stor Kom verden. så! Ja, så kom det! Jamen, så kom det, ungerne! Ej, hvor er de altså søde. Det er sødt. Der er De er sådan lidt... Gud, der er puder, vi kan bide i. Nej, hvor er du modig. Hvem er det? Det er Eta. Jeg tror, de der sprækninger, de er lidt for store, mor. Men nu... Ej, hvor er det sødt. Ej, hvor er det sødt. Ja. Ud til mor. Hun viser lige, hvordan det gør ud. Ja, Ej, hvor er det og lige langsomt baglæns. Ja. Der er en, der vender bagvendt. Nej. Det er altså fornuftigt nok. Jamen, det så sådan lidt. Det lærer vi dem, da de skal kravle baglæns i starten. Den kravler bare, så sætter den sig bare ned til det der, hvor den bare... Så kom da. Det er måske også lidt frisk med den her. Kom. Hier, kom så. Hier, kom så, hunden. Og det er det, der sætter sig på Kom dagen. så, hunden da. Jamen, så kom da. Så køber så færmer du ud. I må bare. Kører den? Det er Effie. Hun vil gerne have nogle puder med ud. Det er sødt. Undskyld. Det er så fantastisk ud. simpelthen så... Det ligger så i en bunke, men ikke sådan lige til, hvor mange der er. Nej, det var tavligt navn. Det er tavligt, der drenge. Nej, det ved de da ikke noget om. Det er tavligt. Jo, men lidt sjovt, ikke? For nu kan vi se, hvad de gør. Ja. Nå, tilbage. Hvor var det, jeg stod? Mange holder øje med. Ja, hvor er I henne i verden? Hvor er I henne? Den er i gang med en plante, den der. Ja, jeg tror nok, at alle de planter skal ud. Nej, Hvis den kommer, så er det bare hele det høvlet ned. Ellers så skal de alle sammen ind igen, det er synd. Det er ikke særlig stor sidst. Nej, men den er